ikke kunne gøre det på mig. Nej, ikke. Det må han heller ikke. Jeg er elektrisk nok i forvejen. Du kan bare give mig en, så skal jeg gøre det. Du er spooky, Kim. Du er for spooky. Det er afsløret. Du får ikke noget at spise i morgen. Bare ned på Opvask, Kim! Opvask! Bare ned på fødderne, Kim. Mine fødder. Hvor er det sgu da ikke? Jeg kunne mærke noget. Det er rigtigt. Det er det. Det gør det. Nej, jeg tror det var en mus. Gud. Ja, jeg har. Jeg har set en op, så er der på køkken. Det var fedt krav, jeg kunne have for mig. Det var det, der sådan lidt førstbelysere. Har du hørt det, Kim? Mig og mor, vi havde meget mere om natten, så skulle vi altid vaske op. Det var ikke om natten. Jo, det var det. Det var nemlig natten. Og jeg kan huske, at der var mange Har du ikke muser. optaget det der? Jo,